Hvis du godt kan sy, men gerne vil vide mere om design og mode, og måske engang i fremtiden søge optagelse på en designuddannelse eller åbne egen systue, så kig med her. For i Vejlåparkens beboer- og kulturhus vil der snart starte et større integrationsprojekt, som primært henvender sig til etniske minoritetskvinder med gode håndværkskompetencer. Projektet hedder I tråd med verden, og Clarissa fra Københavns Erhvervsakademi er projektkoordinator og arbejder for tiden på de sidste forberedelser inden åbent hus den 12. april. I tråd med verden, det er et integrationsprojekt, hvis målgruppe er etniske minoritetskvinder. Det tager det udgangspunkt, at etniske minoritetskvinder ofte har kendskab til nogle håndværkstraditioner fra de lande, de kommer fra. Men de her håndværkstraditioner er ikke opdateret eller udviklet i forbindelse med tidens trends eller dagens mode i Danmark, og derfor kan de oftest ikke udnytte dem i Danmark. Så derfor har Røde Kors og Københavns Erhvervsakademi lavet det her projekt, som håber på at kunne hjælpe de her kvinder til at udvikle deres kompetencer, så de kan søge ind på designfaglige uddannelser, eller måske åbne deres egen systue, eller blive skrædder, eller hvad deres drømme nu er. Og de har, mange etniske minoritetskvinder har meget spændende traditioner med fra deres oprindelsesland, såsom en speciel form for brodering, eller nogle strikketeknikker, eller nogle perleteknikker, som virkelig kan være interessant at få integreret i dansk mode. Så det er et integrationsprojekt, som bruger design og mode som et redskab til social og økonomisk inklusion. En del af projektet er, at vi skal have etableret en systue, så her i slutningen af april vil vi have en systue inde i det her rum, vi sidder i, hvor der vil være tekstiler, der vil være maskiner til rådighed, der vil være andre redskaber, man bruger inden for design. Og kvinderne vil så komme her dagligt. Der vil være åben fra 9-16, alt afhængig af, hvornår folk kan komme. Og vi vil så sy og designe og i det hele taget udvikle nye, innovative designs. Det vi håber, det er, at frivillige designstuderende eller ledige designer også vil melde sig frivillige i projektet, så de ligesom kan støtte op og vejlede og undervise de kvinder, der måske har brug for mere vejledning end andre. Men ellers vil det være internt i projektet, at kvinderne vejleder hinanden, og så vil der komme input og workshops fra Københavns Erhvervsakademi og også Dansk Mode og Tekstil, som også samarbejder om projektet. Så håber vi på at have et modeshow i februar, et større modeshow med større designer, så der kan komme noget opmærksomhed på projektet, og så vi kan vise frem, hvad vi har lavet. Og i det hele taget, så er et af formålene med projektet at skabe en kollektion, som forhåbentlig vil blive solgt rundt omkring. Baggrunden for, at det her projekt er blevet lavet, og for at fokusere på håndværkstraditioner hos etniske minoritetskvinder, det er, fordi de ofte har de her kompetencer, men ikke udnytter dem. De tænker ikke over, at det faktisk er noget, man kan bruge i Danmark, og man kan bruge i dansk design. Og det er også en meget svær branche at komme ind i. Og især som etnisk minoritetskvinde, hvor man måske ikke har det store faglige og sociale netværk, så tror man ikke, man kan bruge de her kompetencer til noget. Men det er så her, projektet går ind og støtter de her kvinder i at sige, vi kan bruge det til noget, vi kan udvikle det til noget, og så sammen kan vi faktisk skabe noget, så at der er et marked for det her. Og så igennem projektet vil de også så forhåbentlig få et større fagligt og socialt netværk. De får kendskab til de her uddannelsesinstitutioner. De kan komme i virksomhedspraktik, og de kan i det hele taget få åbnet verden for, hvad er design i Danmark, og hvordan kommer jeg videre, hvis jeg for eksempel gerne vil starte min egen systue. Der vil også være workshops, som fortæller, hvordan gør du som iværksætter? Hvordan gør du i forhold til skatteregler? Hvordan skal det hele hænge sammen? Det vil også være en del af kurset. Altså målgruppen er først og fremmest etniske minoritetskvinder, og vi har ikke sat nogen kriterier i forhold til alder eller hvor de kommer fra, men har holdt det åbent, at det er etniske minoritetskvinder i alle aldre. Fordi oftest er det de ældre etniske minoritetskvinder, som kan nogle teknikker, som vi så kan bringe videre til de yngre kvinder. Men projektet er velkommen for alle, så det vil sige, at folk med etnisk dansk baggrund er også meget velkomne til at melde, for det er et integrationsprojekt, og det er baseret her i Vejlåpark, så det er meget vigtigt, at vi får blandet holdene på tværs af etniciteter, så vi også får en integration i det daglige. Den 12. april, der har vi et informationsmøde om projektet fra kl. 10 til 12, og det foregår i Vejlåens Kultur- og Beboerhus på Strandgården 21. Og der vil vi være at holde oplæg om, hvad projektet handler om, hvordan man kan melde sig,
Vandensbæk Jobcenter vil også være her til at vejlede jobsøgende i, hvordan de kan blive aktiveret i projektet. Og så vil Røde Kors som samarbejdspartner også være her. Så det er et møde, hvor vi håber, alle vil deltage, for det er åbent hus for alle.